Men Rasmus, hvis du skal sige, hvad det er, der gør de bedste bedst, hvad er det så? Jeg tror, at hvis man kan lære nogen en ting, hvis man kun kunne lære sportsfolk eller andre en ting, så skal man lære dem at tænke. Fordi det handler om dit mindset. Det starter altid med en tanke. Så hvis nu, som jeg sagde før, du tror, at det er medfødt talent, hvis du tror det inde i dit hoved, så vil du aldrig være villig til at betale den pris, der skal betales for at blive god. Så det, der kendetegner de allerbedste, det er, at de har et mindset i forhold til udvikling, i forhold til, hvad det giver lykkes, i forhold til, hvad de er villige til at gøre, som giver dem muligheden for hele tiden at blive bedre. Du har skrevet 3 bøger og er i gang med en ny bog, der kommer til efteråret. Fortæl os lidt om det nye projekt. Jamen det er fordi, at der er nogle miljøer rundt omkring i verden, som har knækket koden til, hvordan man skaber topperformer. For eksempel kommer over 70% af verdens bedste maratonløbere fra den samme landsby i Etiopien med 30.000 indbyggere. For eksempel kommer 137 af verdens 500 bedste kvindelige golfspillere fra Sydkorea. For eksempel kommer en stor del af verdens bedste sprintere fra den samme atletikklub på Jamaica. Og sådan er der 6 miljøer rundt i verden, som jeg har været ude at besøge og trænet med og levet med de sidste 3 måneder, for at finde ud af, hvad det er, de gør. Fordi for mig handler det ikke om golf, eller om fodbold, eller om løb, men det handler om alle de underliggende ting. Og det, hvis man kan lære det, så kan man måske tage den kode og bruge den alle mulige andre steder. For eksempel ved at lave et fodboldakademi i Brasilien, hvor jeg vil vise, at de her ting fungerer. Måske kunne man også gøre det på Færøerne. Men hvad har du set af fællesnævner mellem de her miljøer? Jamen, der er nogle forskellige. Altså for det første, så træner de jo rigtig, rigtig meget. Og de gør det, for de er rigtig tidligt. For det andet, så tyder det på, at hvis man vil være rigtig, rigtig god til noget, så er det ikke altid en fordel at have alt for mange valg. Oppe i Sverige er der en landsby, der hedder Tärnaby, hvor de har produceret nogle af verdens bedste skiløbere, Ingmar Stenmark og Anja Persson osv. De kommer alle sammen derfra. Og så kan man spørge, hvorfor bliver de rigtig gode til at stå på ski i Tärnaby? Og det er fordi, at der ikke er andet at lave. Og derfor så bliver de gode til det. Fordi du skal have dine 10.000 timer. Hvis du zapper rundt og spiller lige et halvt år fodbold, halvt år håndbold, halvt år tennis osv., så får du ikke dine 10.000 timer på en disciplin. Så i Kenya, der har man ikke ret mange valg. I Bikoji i Etiopien har man ikke ret mange valg naturligt. Heller ikke i Brasilien. Det kan godt være, at du er en dreng i Brasilien, du gerne vil være advokat, men så skal du på privatskole. Det koster mange penge. Så bagefter skal du på universitetet, hvis du har gode nok karakterer. Og der er så mange forhindringer, som gør det til en umulig drøm. Hvis du er fodboldspiller, der har du brug for en krop, 2 arme, 2 ben, så har du chancen. Så det er det valg, som over 90% af dem på en eller anden måde prøver at forfølge. Og der kan man jo sige, hvad så her på Færøerne og i Danmark og så videre, der har vi jo mange valg. Så jeg nogle gange stiller jeg spørgsmålet, hvordan skaber man sult i paradis? Når man har så mange valg, hvordan får man så folk til at blive sultne? For vi skal jo ikke bare, valget er jo ikke truffet for os. Vi skal jo fravælge 10.000 ting, og så kan vi vælge en ting. Men det er der nogle udfordringer i. Men kunne I her på Færøerne med vores små 50.000 mennesker lave et eller andet, hvor vi er elite idrætsfolk? Eller det er jo bare et spørgsmål om at ture og tænke stort nok også, fordi at i Bikoji i Etiopien, som har 70% af verdens bedste maratonløbere, de er altså kun 30.000 indbyggere. Så hvorfor ikke? I skal finde et eller andet, som jeres genetiske profil passer til. Den er robuste, som jeg sagde til dig tidligere, ishockey måske. Det skal være gå til ishockey. Ja, og så kunne man jo tage sådan en 300-400 6-årige færøske børn og sætte dem til at spille ishockey. Og så kunne man prøve at se, om I ikke ville være i A-gruppen om sådan en 15 års tid. Men man skal have lidt tålmodighed. Der skal nogle timer til. Ja. Ja, det er Rasmus Ankersen som er gestjokken av Kvann Live i kveld, og vi får prate med han om det arbeid som han gjør vi har fyllt, og kan ha kvært gjør gauar løyere i vindeløgnen.